Hey folkens, hvad så der? Lasse Vestergaard her. I dag der sidder sammen med Jørgen fra Spilministeriet. Og i dag der sidder vi sammen, fordi vi har nemlig lavet en top 10 liste af vores yndlingsspil. Det har taget sygt lang tid. Det har taget alt for lang tid. Og det her, det er anden del af den her video, så I skal faktisk trykke på en eller anden annotering eller et link herop til højre eller nede i beskrivelsen. Et eller andet sted. For at komme ind og se den første del på Lasses, hvis I ikke har det. Fordi ellers så forstår I ikke, hvad der foregår. Ellers så forstår I ikke, hvad der foregår, plus at vi kommer også til at springe direkte ind i sådan vores, hvad må det være, sådan top 4 spil? Eller ja, det er sådan, vores top 4 spil. Det her, det er sådan vores, de allerbedste spil. Vi har nemlig snakket løbende omkring alle de andre spil, og det er noget, som I ikke har lyst til at gå glip af. Så husk nu for guds skyld at hoppe ind og se første del derinde. Så gør det, og så tror jeg bare, at vi skal til at komme i gang, fordi vi kom til at tage vores femte yndlingsspil, så nu er det, vi er faktisk fra nummer 4 til 1. Det er de bedste spil, vi har. Sig mig, er det sådan, at du skal starte nu, eller skal jeg køre ved stilen? Jeg starter. Lasse starter med nummer 4. Min 4. plads. Og nu er jeg rimelig nervøs, fordi du siger, at du har været inde og stalk min Steam-account. Ja, det er sygt meget. Så du kan nok allerede gætte her nu, at det er et spil, som jeg kan finde inde på Steam. Jeg var en lille smule jeg var så meget i strid med mig selv, hvad for et spil der var, jeg skulle vælge, i og med, at vi kun måtte vælge én fra en serie af. Men min 4. plads, det går til The Binding of Isaac Rebirth, simpelthen. Nej, den har du. No. Jeg har spillet det originale Binding of Isaac mere end Rebirth. Hvorfor har du så valgt Rebirth? Altså, jeg er ret sikker på, at jeg har skrevet Rebirth, men det er ikke sikkert, at jeg har skrevet, men jeg mente det. Det er det værste af det. Hvis der ikke står Rebirth, så er det okay, fair nok. Men det var det, jeg mente. Jeg håber, der står Rebirth. Jeg håber ikke, der står Rebirth. Kom så. Fuck, jeg har ikke skrevet Rebirth, men jeg mente Rebirth. Jeg tror faktisk også, at det er, at jeg tror, Rebirth det faktisk er en efterfølger til Afterbirth eller andet den stil. Så i virkeligheden, det kunne det sådan. Men hvis du skrev hverken delene, så... Jeg var inde på din kanal for det første. Og der er nogle smukke videoer, hvor du sidder i en team og spiller Binding of Isaac. Indholdet af de videoer, der var en af dem, jeg fandt, jeg skal lige se, om jeg kan finde den. Det er så smukt, hvor du sidder. Hej, jeg sidder og spiller om Binding of Isaac, sidder og snakker om Binding of Isaac. Og det er lidt mærkeligt at snakke om Binding of Isaac, fordi jeg er ikke helt sikker på, at I kender til spillet, og derfor ikke ved, hvad der foregår. Så derfor snakker jeg lidt mere sådan... Ja. Jamen det er lige præcis det, der er meget betalende, fordi til jer derude, som det er der... Jeg elsker Binding of Isaac. Til jer derude, som det er der ikke kender Binding of Isaac, det er et roguelike spil, hvor at RNG, Random Number Generator, simpelthen er imod dig, i og med at hver gang, der du spiller spillet, så spillet det er forskelligt fra gang til gang. Og det er alt sammen held, om det er, du kommer imod, eller ikke så meget held, der er også selvfølgelig en lille bit smule skills, ikke? Skills og en del held. Men om, hvad for nogle items, som der du får, imens det er, du spiller, eller hvad for nogle monster, der du kommer imod, eller hvad for nogle bosser, der du kommer imod, det er altid randomly generated. Så derfor nogle gange, det kan du være enormt heldig, andre gange, det kan du være enormt uheldig. Det er et sygt godt spil. Og det er et spil, jeg har streamet, jeg ved ikke, hvor mange gange oprindeligt inde på Twitch og TV, men det var det oprindelige Binding of Isaac, hvor der så senere hen kom det her Binding of Isaac Rebirth, eller Afterbirth, jeg kan ikke huske, sådan der både var noget DLC og så videre. Men i hvert fald denne her nyere version af The Binding of Isaac, den tager i hvert fald min 4. plads, fordi jeg elsker roguelike spil, og igen, jeg tror, det har noget at gøre med det der med, at det sadistiske, fordi det er derude, som der ikke ved den lille bit detalje med Binding of Isaac, som er meget, meget vigtigt. Når du dør i Binding of Isaac, så er det sur røv, så slutter det fuldkommen, og så er du nødt til at starte fuldkommen forfra. Det betyder, at alle de her items her, som du har samlet op, der har gjort dig mega stærk og så videre. Det er bare ærgerligt, Sonny Boy. Du mister alting, og så er du nødt til at starte forfra. Og jeg tror bare, at det er den der git-gut-mentalitet, der er sådan, at jeg rigtig godt kan lide, og det er derfor, at den får en 4. plads på min liste. Noget, der synes, der er super smukt, det er lige en lille ekstra bonus-info om det spil. Det er, at dem, der er med til at lave, dem, der har lavet spillet, de er med i den film, der hedder Indie Game The Movie, hvor de laver et spil, der hedder Super Meat Boy. Og det smukke ved det, det er, at de har brugt, tror jeg, 2 år på at lave Super Meat Boy. Og det blev også en stor succes og sådan noget. Så ville de lave et lille hyggeprojekt efter det spil. Og det var The Binding of Isaac, og det har taget dem 2 uger eller sådan noget max at lave. Og det har tjent dem så mange flere penge end Super Meat Boy. Og det synes jeg bare er smukt, at nogle gange, når man finder den rigtige idé, så behøver den ikke at tage så lang tid. Det kan stadig være lige præcis det, der er brug for. Præcis. Og spillet det er også fantastisk. Så hvis I har en sadistisk tankegang derude, og eller da I bare gerne vil have en god udfordring og et spil, som man bestemt kan blive enormt god til, hvis der man spiller det i over 100 timer, så køb The Binding of Isaac. En bonus ting. Ved du, hvad hans idé med spillet var? Hans idé var, at han ville lave et Zelda-spil, uden alt fill ting. Han vil kun have dungeons og ligesom fjender. Og det kan man også godt se, hvis man kigger på det, at det er minimappet er det. Enormt Zelda 1 inspireret, så at sige. Bare uden alle puzzles, det er kun combat. Ja, præcis. Det er alt godt. På min 4. plads, der har jeg et spil, som jeg
ikke ved, om du har gættet. Det kunne jeg forestille mig, du ikke har. Det er et spil, der hedder Perfect Dark. Nej, til Nintendo 64. Åh, det kan jeg godt huske, men det er også en Nintendo. Jeg har talt om det, ikke? Jo, du har talt omkring dengang, der bare vi optog Let's Play, så derfor overraskede det mig faktisk ikke. Ja, lige præcis. Det var sådan noget third person shooter til Nintendo 64. Første person skyd, det er okay. Den spirituelle efterfølger til GoldenEye. Mm. Det var sådan, at den licens Rare havde til GoldenEye var mega dyr, så de ville hellere lave deres eget spil. Og det her spil, det er så godt. Jeg har spillet det her spil sådan noget fuldstændig latterligt mange timer med mine venner oppe i Nordjylland, som jeg voksede op med. Der er single player, der er co-op, der er spil mod bots, der er alle... Du kan vælge, hvad for noget musik, der skal spilles på hver bane, hvor lang tid der skal være i King of the Hill på hvert sted, hvor mange bots du skal spille mod, du kan ændre alt. Og der er ting i det her spil, som jeg aldrig har set siden. Der er en mode, der hedder Counter-Operated, som var mega fedt. Det gik ud på, at du spillede singleplayer-banerne. Ja. Og så skulle modstanderen, han skulle prøve at forhindre dig i at gennemføre banen. No, okay. Og det kunne han så gøre, og det kunne han gøre ved at så prøve at slå dig ihjel. Og hver gang du døde, for du har mindre liv, når du er en af de der, så starter du som en af de andre fjender af banen. Så du, sådan, no. Du starter som en ny hele tiden, indtil der ikke er flere tilbage. Det var det meget fedt. Det er super godt lavet. Det eneste, der var ærgerligt, det var jo, det var co-op, så du kunne ligesom se, hvor han var. Ja, ja, lige så var man nødt til sådan et stort stykke pap eller andet, der ville lade adskille skærmene. Det kan det var sådan en god idé, og det, jeg synes, det er ærgerligt, at jeg ikke har set det siden. Og de har gennemtænkt det så godt, at kan jeg huske, at det ville jo være nemt for den onde bare at gå ned og sådan smadre måske en af de der ting, som man skulle bruge for at gennemføre det. Men det har de gjort sådan, det kunne man ikke. Så det var den mode skal tilbage. Hvorfor er der ikke nogen fede spil, der har det? Så hvis der sidder nogle rare medarbejdere derude og sidder og kigger med, så har jeg på fornemmelsen, at Jørgen han enormt gerne vil have Perfect i dag lige genopleve det. Kom nu, og men, det værste er, at jeg har fået en efterfølger, som er mega ringe. Men nu er jeg nødt til at spørge dengang, der var, vi spillede Perfect Dark i Let's Play. Jeg tabte dog. Gjorde det? Var det ikke Jet Force Gemini, vi spillede? Eller, nej, det var vist nok Perfect Dark, der var, vi spillede med det, men så til gengæld også om, at der var, vi havde fået nysepulver op i næsen. Så... Det er det ligesom at få tyrkisk peber op i ansigtet. Jeg tror, vi spillede Jet Force Gemini. Det er jeg ret sikker på. Det er et andet spil. Det er også Rare, der har lavet det. Der tabte jeg, men det er også okay, fordi jeg kunne ikke finde ud af controls. Det er virkelig old. Ellers, hvis det eventuelt var Perfect Dark, så vil jeg gerne give dig den i og med, at vi havde nyset på det var oppe i næsen. Min tredje plads går til et nyere spil, som det er, at jeg har spillet ufattelig meget her på det sidste og nået Diamond Rank. Det er naturligvis Overwatch. Et fantastisk first-person shooter-spil fra Blizzard, der er også stået bag alle mulige andre spil, som det overvejede bare, at skulle have på listen her blandt World of Warcraft og Warcraft 3, Frozen Throne og Reign of Chaos. Men generelt hele det her første-persons skydespil, univers og også spillestil, samtidig med, at vi også har den her lidt cartoon-like stilisering, ligesom det vi også ser i Team Fortress 2, det er noget, som jeg af en eller anden grund altid har hittet hos mig, fordi jeg er ikke den der hardcore first person shooter person der. Counter-Strike er ikke lige så meget mig. Battlefield er ikke lige så meget mig. Sådan noget Call of Duty, det er ikke lige så meget mig. Nej, der skal mere være nogle der skal mere være sådan lidt mere. Der skal være en ninja. Jamen, der skal være ninja, robot ninja, ja, vil jeg mærke her. Og der skal være røv. Fede mænd med røv, ja, med hoops og røv i latex, altså Widowmaker og Tracer og så videre. Mm-hmm. Altså det ja. Blizzard-spil generelt er bare faldet af rigtig god jord for mit vedkommende. Og det er et fantastisk spil, jeg elsker at spille, og derfor også, at jeg har spillet rigtig meget. Og det er endnu mere hyggeligt, når det er, at jeg kan formå at give Jørgen ufattelig mange tæsk. Men til gengæld der fik vi kun en anden plads til NLP's turnering. Det var lidt en skam. Men det var fordi, det var, at vi kom imod professionel Overwatch-hold. Det ville jeg gerne se. Det var meget ømt. Lad os faktisk sige det på den her måde her. Når et hold af mennesker, der har spillet sammen, kommer mod et hold professionelt, der træner sammen. Det bliver meget... Lad os bare sige, det er ikke mig, der carrier holdet, når vi spiller sammen. Men jeg kan finde ud af at stå på en vogn og være defensive lidt. Men noget endnu vigtigere der. Har du gættet Overwatch var på min liste? Det havde jeg i hvert fald. Havde du det? Yes. Jeg hader dig, Jørgen. På min tredje plads, der har jeg et Super Mario-spil. Oh. Men hvilket Super Mario-spil? Hvad kunne du forestille dig, det var? Jeg kunne forestille mig, det var måske... Nej, igen, nu er det den Nintendo 64, der så har lyst til at sige Super Mario 64. Men jeg ved måske også, du har spillet Super Mario Land. Mm-hmm. Som jeg faktisk også godt kunne forestille mig. Måske endda Super Mario Land 2, 6 Golden Coins.
Det er sygt douche. Det her. Nej. For det er ikke nogen af dem. Nej. Hvad har du så valgt? Det er Super Mario Galaxy til Wii. Ja, okay, det er originalt. Det er så godt. Jeg har valgt det her, fordi du har fuldstændig ret. Jeg elsker Super Mario Land. Jeg elsker Super Mario 64. Og det er også spil, jeg har spillet mere end det her. Mm. Men det her, det så jeg som et spil, der ligesom redefinerede, hvad et platformspil var. Det var så kreativt. Hver bane i det her spil er ofte mere kreativt end... altså, du finder mere kreativitet i hver bane, end du kan gøre i andre spil. Sådan fuldstændig hjernedødt. Og jeg valgte etteren, fordi at det har en lille sød historie, som der ikke er i toeren. Det er mere sådan... Er det platformer. Med etteren, er det med Rosalina og mm-hmm. Er det først toeren? Det er etteren, der har lidt historie. Toeren er bare med baner efter hinanden. Og det fede er, at du kan gennemføre det, og så kan du spille som Luigi. Når du gennemfører det ham, så kommer der nogle ekstra baner, og der er nogle psykopatsvære baner. Så er det bare fyldt på, godt. Og det er, ja, bare, det er lækkert. Men jeg må desværre erkende, at den var ikke på min liste. Men musikken jeg havde forventet, at der ville være et Super Mario-spil. Et Super Mario-spil, ja. Musikken er forresten også noget af det bedste, den nogensinde har lavet. Det er fuldt orkestreret. Så det er bare lækkert. Det er fuldkommen rigtigt. Er det ikke også det der med, at der er det der mega creepy noget med, at der er sådan nogle mørke spøgelsesfigurer eller sådan noget op i en eller anden sådan værlig eller sådan noget? Så spiller vi lige X-Files musik, mens der lige putter det ind over. Copyright strike! Nej, det er godt, det skal spilles. Ghosted Garden hedder det der også. Jeg har faktisk ikke selv spillet det nu, men det er på grund af det der... Sådan, man spillede det jo med Wii-controller. Ja, med... det gode ved det, er, at man ikke skal sidde og wackle hele tiden. Det løber rundt, og så skal du sådan pege på skærmen for at samle nogle ting ind, men okay. Det er sådan lidt optional, så det gør ikke så stemt. Nej, jeg tror mere, det er på grund af mit meget konservative sind, men jeg godt kan lide at sidde med en controller i hånden, og så spille i stedet for, så alt det der motion controller, det er jeg for gammel til. Jeg tror også, at hvis det skulle have været 2D Mario, så havde det nok været Super Mario 3. Hey, flotte fyre. How you doing? Jeg ved ikke, hvad det der var. Hvad var det? Hvis det er sådan, du scorer ind i byen, det jeg håber jeg. Hey, hvad så, flot? Åh, ellers det er så godt. Super Mario World. Ja, det er også godt. Der er så mange gode. Jeg blev nødt til at tage, der var nyere følger. Jeg spurgte faktisk Robin og Sabrina omkring hjælp til at prøve at gætte din top 10, og det var sådan lidt, ved du hvad, bare vælge Super Mario All Stars, fordi så er der alligevel så mange spil, der er dækket anyway. Min anden plads går til potentielt en af de mest mindeværdige platformerspil, som det er, jeg har spillet. Eller jeg vil i hvert fald umiddelbart vurdere det som værende et platformerspil. Igen, der er det Naughty Dog, der bag, og det er naturligvis Crash Bandicoot. Og jeg har valgt etteren den her gang her. Selvom da jeg faktisk tidligere i vores spilminder-video har sagt potentielt, at der var en toeren, der var det bedste, eller der var en treeren, der var det bedste. Yes. Men det er her, hvor det er, at det kommer i virkelig, virkelig meget panik. Fordi det der problemet med det, der er, etteren har jeg de bedste minder med. Fordi det plejer nemlig at spille sammen med min far og med min storebror. Jeg har en hel masse fantastiske minder derfra også, at det spil, det har været også meget, meget obskurt. Dengang, da Naughty Dog havde ikke lige helt sådan gjort controlsene 100% endnu tight på daværende tidspunkt. Så derfor var det en lille bitte smule floaty, og specielt hvis der var, du hoppede eksempelvis på kasser, hvor du skulle over på en anden kasse, så kunne det vise sig at være meget, meget problematisk i og med, at måden var på, det var, at det var blevet sat sammen. Hvorimod, at jeg synes, at Crash Bandicoot 2, der synes jeg, der har været et større spring, der har der været det største spring i kvalitet fra 1'eren til 2'eren. Men 3'eren havde fået det alt sammen på plads, så det er sådan, hvad vælger jeg? Er det 1'eren, jeg har de bedste minder med? Er det 2'eren, der har den største sådan upgrade i kvalitet? Eller er det 3'eren, der fik alt sammen korrekt? Men jeg vælger på den her liste her desværre, og jeg vil vildt gerne putte de andre Crash Bandicoot-spil på den her liste her, og det er også derfor, at det er sygt unfair, at der er, at vi kun må vælge et spil fra en serie, men det må være Crash Bandicoot 1, som der er, der vælger at tage den præmie. Det har jeg på min liste. Etteren? Jeg havde gættet, at det var etteren, du havde. Virkelig? Ja. Og det er fordi, jeg gik tilbage og så en af dine videoer, og så siger din ven, eller sådan noget, hvor I listplayer det, det er dit yndlingsspil. Og så siger du, ja, det er mit yndlingsspil. Og jeg troede faktisk, det var, jeg vidste ikke helt, hvad det var, men jeg tror, jeg ved, hvad din nummer 1 spil er. Men det er fedt, du siger det der med de andre spil, fordi mit yndlings Crash Bandicoot spil er 3'eren. Og det er fordi, min lille søster fik en PlayStation 1, og hun fik 3'eren med, så vi har sad og spillet det der sindssygt meget sammen. Og det endnu federe var, det er for nyligt, der fik jeg min kæreste, og så fik jeg hendes veninde, der hedder Rikke, til at spille Crash Bandicoot 3, og jeg valgte 3'eren, fordi jeg føler, det er lidt nemmere end 1'eren. 1'eren er meget svær. Ja. Og de havde... Ingen af dem havde nogensinde spillet det. Altså, hvordan? De har aldrig hørt om Crash Bandicoot. Hvordan? Det ved jeg heller hvordan? Ikke. Det ved jeg heller ikke, men det smukke var, at de synes, det var sygt sjovt.
Jamen, det... Så de spillede det sådan helt vildt meget den aften. Og de sagde også alle de der ting, man fejler i starten. Man samler æbler og alt sådan noget. Ja, det er Wumpa Fruit. Men det er alle de der fejl, som er, man altid laver. Mm-hmm. Men ja, det holder stadigvæk. Og det bliver nok remaket. Det gør det, det er der blevet sagt. Hvad glæder du dig til det? Jeg glæder mig bestemt til det. Jeg håber på, at jeg forhåbentlig laver en fuld let's play af det, både 1'eren, 2'eren og 3'eren, og at jeg forhåbentlig får nogle andre YouTubere ind over. Så det kunne potentielt også være, det kunne sagtens være 3'eren eller 1'eren. Du får et kald på et tidspunkt. Men altså, det er et fantastisk spil. Måske en lille bitte smule nostalgia glasses på, at det er nok det, der vægter en hel del i, da jeg siger, at det er 1'eren, der er det bedste spil. Fordi rent spilmæssigt, nej. Ikke et andet, det. Så der var jeg faktisk næsten mene, at det er toren, fordi der var det bragt så meget mere til bordet. Plus at de hemmeligheder, de secrets, der var der den her secret, hvad var det nu, Shade Hub World, der var, man kunne finde. Ej, det er så godt. Det er, øj, for pokker det går. For imod træerne, det var sådan lidt mere, det var lidt mere åbenlyst, hvordan det var, at man unlockede den her ekstra hub world her, som var du fik ved, hvad var det nu? Ved, var man enten, du skulle få 5 eller også var det 10 af de her relics her, der minimum skulle være guld eller noget af den stil. Og så den her platform her inde i midten, der ville lige pludselig poppe op, og så kunne du stille dig oven på den, og så ville du blive flyet væk til den her shade hub verden her. Hvorimod det var lidt mere, det var lidt mere obskurt i toren, og det kunne jeg godt lide. Men etteren vil jeg desværre at sige, i og med at du har gættet den. Jeg tror også, jeg har gættet din nummer 1. På min anden plads, der er der også et PlayStation 1-spil. Har du gættet? Totalt uventet. Er det rigtigt? Mit andet yndlingsspil nogensinde, det er Final Fantasy 9. Det er... Og jeg har det her, fordi det, der er smukt ved det, det er at udlåne engang det her spil til en af mine venner. Og jeg har aldrig fået det tilbage. Og Nino har lovet mig, at han sender det til mig, eller han kommer med det. Han ved godt, at han stadig har det. Han er mega dårlig samvittighed. Du sender den her video her til ham. Men det gør jeg med den her tidskode, og så siger jeg, send det spil til mig. Hvad siger du, at han hedder? Nino. Nino, prøv at høre her. Man får ikke bare lov til at låne et spil, og så låne det på ubestemt tid. Jørgen, han er en af de sødeste mennesker, der er, man kender. Så, altså, ud af alle mennesker, man kan stjæle fra, så vælger man ham her. Så tager jo heller ikke slik fra et barn, vel? Ja. Jeg har så mange gode venner. Nu skal jeg næsten lige høre. Når jeg hører den her melodi, så får jeg kuldegysninger. Det er lige meget, hvornår den kommer. Ja, det er sygt, men jeg får kuldegysninger lige nu. Det er åndssvagt. Nej. Jo. Det her spil, der er mange, der siger, at Final Fantasy 7 er det bedste. Det spillede jeg aldrig. Jeg spillede Final Fantasy 9 med mine venner. Det, der er smukt ved det, jeg tror, det er, fordi jeg vokset op med Nintendo-spil. Det er sådan lidt mere hyggeligt. Det er nogle lidt mere tegnefilmsagtige figurer. Ja. Men det er det essentielle spil, hvor at altså venskab er temaet. Mm. Og det er så smukt. Hovedpersonen er sådan en feel-good lucky guy, der er positiv gennem hele spillet. Han er den ligesom den piller, eller den... af støtte, som alle andre figurer har igennem spillet. Og derfor er det så godt sådan mod slutningen, hvor han endelig ikke tror på dig selv, på sig selv, så kommer alle de andre og hjælper ham, og man sidder bare sådan, åh, så godt! Og slutningen er også bare, det er en af de bedste cutscenes, der nogensinde er lavet. Jeg har så til gengæld en hemmelighed at afsløre, det er, at jeg havde godt nok ikke navnet, eller spillet på min liste, men jeg har faktisk aldrig nogensinde spillet Final Fantasy, og problemet med det er, at jeg har aldrig nogensinde været rigtig meget inde i JRPGs, ja. Fordi det vil man vurdere som en JRPG, ikke? Helt klart, det er 100% JRPG. De eneste sådan JRPG-agtige spil, som jeg har spillet, det har blandt andet været sådan noget som Dragon Ball Buu's Fury til, jeg mindes om det, Game Boy Advance. Og ellers, hvad hedder det, Wild Arms, tror jeg, det hedder. Mm-hmm. Det er ellers de eneste indtryk, som jeg har fået, fordi ellers også lige så meget, fordi... Hvor mange Final Fantasy-spil er der ikke lige her nu? Og hvor dyre er de ikke lige? Sygt mange. Og det er det, der er problemet med det, fordi jeg ved ikke, hvor det er, at jeg skal hoppe ind midt i det hele. Fordi jeg ved godt, at det er en enormt populær spilserie, og der må være ikke grund til det. Jeg synes, at 9'eren faktisk er et af de bedste steder at starte. Det er kommet til Steam. Det har den letteste sådan, historie, synes jeg. Det er ikke sådan overdrevet kompliceret, som mange... Historien er nem at følge. Den er god, men den er nem at følge. Og der er bare rare karakterer, og du føler for alle sammen. Der er ikke nogen, der er nogen røvhuller i den her serie. Det er det, der har været faktisk mit største problem med Final Fantasy siden. Det er, at de har prøvet at være sådan, jeg er en sej japansk heldinde, eller sådan noget, men jeg har ikke nogen personlighed. Ja. Og det er sådan, det er 13, jeg taler om her, for eksempel. Ej, 13 er lort. Så, nu skider jeg bare ud over ja. Final Fantasy. Jeg elsker Final Fantasy, men jeg har ikke kunne lide serien i den mange år. 9'eren er
sygt godt. Før vi kommer til nummer 1, hvad var det så, vi skulle? Så er der en liste af honorable mentions spil, der lige præcis ikke kunne presses ind i vores top 10. På trods af, at vi enormt gerne ville. Tro mig, min liste den er meget lang, og I får at høre for den. Mm-hmm. Du starter bare, fordi jeg har nogle få, men ja. Du vil gerne have sådan en lang liste, af, og det er godt, de skal nævnes. Jeg glæder mig til at høre det her. Kom med det. De skal nævnes, og de er skrevet ned, sådan, så jeg kunne huske dem alle sammen. Jeg håber i hvert fald, at jeg husker dem alle sammen. Og den her liste her, den bliver en lille smule lang, så derfor prøver jeg ikke at bruge alt for lang tid på det. Men vi starter i hvert fald af med Super Mario Land, Super Mario Land 2, 6 Golden Coins, Super Mario World, Crash 2, Crash 3, Super Smash Bros. Brawl, Donkey Kong Country 2, Donkey Kong Country 3, Jak & Daxter X, Digimon World, Digimon Rumble Arena, Yu-Gi-Oh! Dungeon Dice Monsters, Dragon Ball Budokai-serien, det oprindelige Binding of Isaac, World of Warcraft, Vanilla plus The Burning Crusade, Zelda A Link to the Past, Skyrim 5, The Elder Scrolls, LEGO Racers, Speed Freaks, Tony Hawk's Pro Skater 3, Sly 3, Pokémon Gold, Pokémon Heart Gold, Team Fortress 2, Portal 2, Undertale, Warcraft 3, Reign of Chaos og Frozen Throne, Gary Horror Show og Spyro 1 og 2. Crazy. Men der er fandme mange gode titler derinde, som jeg er. Der er et spil, jeg lige gerne vil spørge dig om, for som jeg havde på min liste, som du ikke har talt om overhovedet. Tombi? Har jeg ingen erfaring med. Ingen erfaring med. Whatsoever. Jeg tænkte, det er sådan et spil, du har spillet. Nej, det er det overraskende nok ikke, og hvis det endelig var, så vil jeg være en enormt glad mand her nu, i og med at det spil, det er blevet sindssygt mange penge værd, hvis jeg har haft til PlayStation 1, og hvis det er en ordentlig condition. Men det er overraskende nok en af de spil, jeg aldrig nogensinde har haft nogen erfaring med, men jeg kunne forstå på folk, at det rent faktisk har været et godt spil, det er en af de her... Det er en af de her 2.5, de ligesom klonorer og sådan noget, ikke? Mm-hmm. Nå, på min liste har jeg også Super Smash Bros. Melee. Jeg har skrevet Super Smash Bros. Brawl til, at jeg troede, det var dem op på din gætterliste. Jeg ville have den på, men jeg kunne simpelthen ikke få mig få den på. Så har jeg Uncharted 2 på. Jeg har skrevet Uncharted 4 på min gætterliste. Har jeg The Last of Us. Så har jeg GTA 5. Så har jeg Mass Effect 2. Så har jeg... jeg har også Dark Souls 3, men det synes jeg stadig er for tidligt til. Jeg ved, hvor højt det er placeret, men det er på. Jeg tror, der kommer noget DLC, der sikkert sælger mig 100. Der kommer vist noget DLC her senere på måneder, faktisk. Mm-hmm. Så har jeg... der er så mange. Nu begynder jeg at glemme dem, jeg skulle nå at nævne. Ja, Warcraft 3. Hvorfor tror du, jeg skrev det ned på en liste? Frozen Throne. Jeg har Elite Beat Agents, som vi snakkede om. Rytmespil. Guitar Hero spillede jeg sygt meget. Guitar Hero 3, ja. Mm-hmm. Uff. Sygt gode spil. Jeg har mange spil. Lad os bare... Metal Gear Solid elsker jeg også. Jeg synes, vi holder den med det. Det er lige dem, jeg husker, så er vi der. Og jeg beklager til Jørgen, hvis han sidder og klipper det her, fordi med alle de spil, der er nok højst usynligt at rulle over skærmen, mens det er, at jeg har sagt en hel masse, det tager nok et halvt år. Oh yes. I'm looking forward so much. Til jer derude, som er der sidder og kigger med, giv lige Jørgen en lille smule kærlighed nede i kommentarerne, og lige giv den her video her et like, hvis jeg bare kunne lide den. Hvis jeg er ikke glad for de her top 10 lister her, fordi så frem til dag tager godt imod de her videoer her, både på min kanal og herinde på Spilmændsteds kanal, så vil vi naturligvis gerne lave mange flere af dem. Hvis der ikke kommer med nogle forslag til, hvad det er, vi skal lave, fordi det er faktisk jeres skyld, at jeg vil lave den her top 10 her, fordi der er så mange, der spørger efter om vores top 10. Men det bliver også godt, så i fremtiden kan man bare lige sige link. Ja, lige præcis, så bare link. Her kan du se mit top 10 spil på den anden tidspunkt. Hvis du ikke kan høre det på mig, så prøver jeg bare at udskyde, at vi skal sige vores nummer 1, fordi jeg skulle til at sige, du er jo nærmest gæst i mit hus, så du må gerne starte. Er det her dit hus? Jeg ved ikke. Nu tror folk, det er mit hus. Det er det. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Jeg tror, der er folk, der er død i... Der er lige et YouTube eller andet money. Under gulvet eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvad det er helt. Men vi sidder her. Der er faktisk lidt koldt. Ja. Min første plads. Mit sådan absolut yndlingsspil of all time er en af de allerførste PlayStation 1-spillere, som der er, at jeg nogensinde har spillet, og muligvis også en af de første action-platformer-spil, der jeg har spillet. Det er vel at mærke også det spil, der vist nok for første gang markant valgte at gøre stor brug af dual analog-controlleren. Og ligesom der er Jørgen nok højst sandsynligt har gældet på nuværende tidspunkt, så går min første plads til Ape Escape. Og det blev gjort i 1999, og det er så godt. Et
Fantastisk spil. Controlsene, de er så tight. Kvaliteten snakker vi ikke så meget omkring, men det er mindeværdigt, det er nostalgisk. Musikken, det, og det er det, som er det super, super fedt, og det har jeg nemlig overvejet, hvorfor det er, musikken den er så god. Musikken den er meget drum and bass inspireret, jeg skal nok prøve at logge Jørgen til det der, at han smider et eller andet i baggrunden den her video her. Og eftersom det er, der er så meget drum and bass inspireret, så meget EDM-agtigt, så betyder det, at det virkelig bare hyper en op, når man går amok med controlleren, fordi det er, du konstant laver et eller andet med dine hænder og dine fingre, i og med at du bruger den her dual analog controller, og det er, du konstant skal bruge dem til at bevæge dig rundt over det hele. Det, der er endnu federe ved det, det er, at de få glitches eller fejl, som man godt kan sige, der er i spillet, rent faktisk bare gør, at spillet det har kæmpe stort potentiale som et speedrunning-spil, i og med at, at man kan udnytte nogle af de her gadgets her, som man får i spillet, til at, jeg skulle til at sige, i gode øjne, ødelægge spillet fuldkommen, men nej, tværtimod, det er lige før, at, man, at spilleuniverset i starten, da der var, jeg fandt ud af, at der var den her fejl her med spillet, det var som om, at det var, at man fandt ud af, at sin førstefødte havde fået en anden, sygdom, der var, at man ikke kunne kurere eller noget af den stil, og at den lige så stille var døende. Men så gik det op for mig, at den her glitch her, som var, at man fandt, som reelt set gør, det er, at du kan flyve rundt over det hele, der du kan svæve rundt over det hele, bare åbner op mange flere spilmuligheder i spillet også, i hvert fald giver det her spil her, så står det potentiale som et speedrunning-spil. Det er et fantastisk spil, musikken er fantastisk, minderne er fantastisk, controls'en er fantastisk, historien er fantastisk, voice acting, den er så goofy, som den overhovedet kan være, hold kæft for den dårlig, og det er, altså, hands down bare, perfekt platformer i mine øjne, og jeg tror, at det vil blive ved med at være mit yndlingsspil i mange, mange, mange flere år. Jeg har på fornemmelsen, at du havde gættet. Jeg havde gættet, at det var nummer 1. Ja, jeg tror, du har sagt det flere gange nemlig, så den er lidt unfair. Hvad hedder det? Jeg kan stadig huske, at jeg tror, jeg prøvede det på en demo dengang. Der fik man demodisks, hvor der var flere demoer på, og der var det på. Og jeg kan huske, at man skulle bruge de der double dual analog sticks, og det skulle man jo lære. Ja. Det fattede jeg ikke en skid af. Nej, præcis. Også at det var, at man skulle ikke hoppe med kusknappen, man skulle hoppe på R1 og R2, hvilket også forretter alle mange vedkommende. Og sådan er helt sådan, jamen, det er ikke sådan et spil, de gør. Fordi nej, det er forkert. Jeg ved fandme godt, hvor mange gange det er, at jeg har spillet Super Nintendo eller noget af den stil. Og så har man spillet et spil, så som, jeg kan ikke huske om Super Metroid, det er en af de spil, som der er, der sådan har omvendte controls eller noget af den stil. Der kan man i hvert fald ændre på controlsene eller noget af den stil. Men igen, hvis der man lige pludselig fjerner, at hopknappen, det lige pludselig ikke er kryds, som man er vant til. Man hører normalt et ramaskrig fra folk. Men Jørgen, nu er jeg meget spændt på jeg tror også, jeg tror, du har gættet den her, for jeg tror, jeg har sagt det. Der er altid to spil, jeg aldrig kan finde ud af, om man er på nummer 1 pladsen, så nu har jeg skulle... Nu har, og det er den samme serie, så jeg er blevet nødt til at sige, okay, hvad er det for net? Og jeg har sagt det sådan, hvis du har gættet på bare en af dem, så er det fint. Og jeg har i hvert fald gættet på, at det er... serien, det er Legend of Zelda. Ja. Så langt så godt. Må jeg gerne give mit bud på, hvad de nummer 1 er? Go for it. Jeg tror, at Jørgens nummer 1 spil, den går til The Legend of Zelda Majora's Mask. Mm-hmm. Og ved du hvad, det var, det lige, du får alle pointene. Men. Og jeg har siddet, jamen problemet, det der er problemet ved det, det er, Majora's Mask, tror jeg, er det, der for mig er sådan det mest rørende og mest fucked up, og alt er mærkeligt i det her spil. Ja. Og det er det spil, der er egentlig på, måske er bedst, men så sad jeg og tænkte mig tilbage på alle de minder, jeg har med spil. Og det første store eventyr, jeg nogensinde har været på, der hvor man tænkte, hvor man tabte kæben og tænkte, er det her spil? Er det her, hvad spil kan være? Det var Ocarina of Time. Ocarina of Time. Ja, og det er også derfor, du får pointet. Fordi det er så douchey, fordi jeg aldrig kan finde ud af det. Jeg vidste nemlig, at enten der ville være Ocarina of Time, eller også ville det være Majora's Mask. Ja. Og skal jeg lige få dig til at tabe capen endnu gang? Jeg har spillet hver gang, jeg spillede. No! Og det er så slemt, fordi problemet med det der, jeg har kendskab til spillene, fordi jeg har set så mange speedrunner, fordi igen, det er det spil, der har kæmpestort speedrunning potentiale. Men som det er Cosmos, der har alle mulige mærkelige glitches, så jeg indrømmer gerne, at det er et rigtig, rigtig godt spil, som du har valgt. Det, der er det svært at genskabe den følelse, det her spil gav, dengang man spillede det først. Fordi der er mange af de ting, man tager for givet i dag. For eksempel det der, bare det der med, at du kan se herfra til et eller andet bjerg, uden der er sådan
er sådan noget tåge, ja, som gjorde, at computeren eller maskinen rent faktisk kunne bearbejde spillet. Det er der ikke i det her spil. Du starter som en lille dreng, og når du forlader det her sted, hvor alle er unge den her og børn, Deku Village, yes, der har du næsten en tårer på kinden, og du kommer ud på sådan en kæmpe mark, som hedder Hyrule Field, og tænker, wow, hvad er det her for et spil? Jeg har aldrig set noget lignende. Kan det her lade sig gøre i et spil? Jeg kan se derop til det bjerg, og jeg kan gå der, hvis jeg har lyst til det. Jeg kan se til den her by, jeg kan gå der, hvis jeg har lyst til det. Det kunne man ikke på det tidspunkt. Det var bare, what? Kan jeg det? Ja, det kan jeg. Og det fungerer bare. Ja, mind blown. Og grunden til, at jeg også prøvede det på, det er fordi, jeg spillede det sammen med nogle af mine venner, der havde det på samme tid. Så vi sad sådan, og du nok, hvor langt er du kommet? Hvordan gennemfører jeg det her sted? Ja. Det her var før internettet, så det var sådan noget spitball frem og tilbage. Jamen, det var også det, jeg tog med Link to the Past, som er en af mine venner. Så det, altså, på det punkt, der kan jeg i hvert fald godt genskabe sådan mange af de samme venner. Men jeg tror også, det der med at verden den er så meget åben, jeg tror også derfor, at Jack and Daxter 1, for mit vedkommende, den også bare har efterladt så stort mærke. Fordi det der med, at der er ikke nogen loading zone, ligesom jeg selv siger, at man kan kigge langt ud i det fjerne, og der er ikke noget, altså, der er ikke noget, der stopper dig. Der er ikke noget, der stopper dig. Det som er, at du kan se, det er det, der er, du kan komme ud til. Der er ikke andet med, nu er der selvfølgelig nogen PlayStation 1-spillere, som i hvert fald ældre spiller, men nu ved jeg med PlayStation 1, eksempelvis Spyro, gør brug af den her, nu kan jeg ikke huske det stedet, hvad effekten den hedder, men hvor at ting, der er der rigtig langt væk, det bare bliver sådan lige så sådan lidt bløret, og i takt med, at du kommer længere hen, men så bliver det mere defineret. Hvorimod sådan nogle spil som Jack and Daxter og lidt, de havde lidt mere styr på dengang, men de havde så også lidt mere gear af, eftersom det var PlayStation 2 og så det var 64. Der er lige nogle ting, jeg også lige skal sige, fordi jeg er ikke helt færdig. Når du har samlet tre af de der sten som børn, så kommer du ind i sådan et sted, og så bliver du voksen. Du bliver legit en anden person. Du tager 27 år frem i tiden, og så hele den verden, du kender, den er bare blevet ødelagt. Og du skal så få styr på den. Så man føler, at skurken er af et dumt svin, bare fordi du kan se, hvad han har gjort ved verden. Det virker sygt godt i et spil. Og så er det her nok den sidste boss, en af de fedeste fights, der nogensinde er i et spil. Jeg fatter ikke, det kan lade sig gøre på en, jeg tror, der kunne være måske, hvad det er, 64 megabyte eller sådan noget på de der spilkort. Det giver ingen mening. Det skal spilles. Men så er lige nødt til at spørge her til sidst. Ja. Hvad var det helt præcis, der gjorde, at du valgte Ocarina of Time over Majora's Mask? Fordi jeg kunne huske, at du for nylig, hvis der kunne livestreamet, sagde, at det var med af Majora's Mask. Og begge spil, de er fandme gode, og de er sådan fuldstændig, det er fordi, problemet, grunden til, at det er svært at vælge den ene, det er fordi, de komplementerer hinanden sygt godt. Det ene er det her kæmpe store verden, der er mega stor det her, og det er et mega fedt eventyr, alt er sat op til, det er, at du er på eventyr. Men sidequests er der ikke så meget. Du når ikke rigtig at sådan stifte bekendtskab med så mange mennesker på den måde. Hvor Majora's Mask er en meget mindre verden, men du bruger meget mere tid på at ligesom lære mennesker at kende. Ja. Og løse deres problemer og lære dem at kende på den her 3-dages cyklus, som du hele tiden kan starte forfra. Så det burde egentlig næsten være et spil, også fordi Majora's Mask er så sjovt lavet, at de havde ikke tid nok til at lave et nyt spil. Så de genbrugte alle figurer, alle de karakterer, der er i Ocarina of Time, det er en anden dimension. Så folk, der er skurke i Ocarina of Time, er venner i det ene spil, så du får den der Twilight Zone-oplevelse af, hvad der foregår. Du er en skurk, men nu er du god, og sådan, der er sådan en meget creepy, mærkelig stemning igennem hele Majora's Mask, og den kan jeg virkelig godt lide. Så hvis jeg kunne ligesom bryde reglerne og sige to spil, så er det Majora's Mask og Ocarina of Time i en pakke. Jeg har lidt fået lov til at gøre det samme med det. Eller jeg har ikke fået lov til at gøre det, jeg har bare gjort det. Så nok der er forskellen, den er, men jeg kan godt følge dig på det punkt. De komplementerer hinanden og er to alen af samme stykke. Ja. Er det ikke sådan, man siger? Tror jeg. Wow, vi er ved at være i senden, hva'? Her til sidst, synes jeg, at det kunne være spændende, hvis jeg vil lige læse hinandens gætterliste op. Og bare lige se, hvad for nogle ting, vi fik rigtigt, og hvad for nogle ting, vi fik forkert, og hvor tæt på vi faktisk yes, var. Yes, det er en brilliant idé, min kære Watson. Nu bliver mærkeligt. Jeg kan starte. Jeg havde skrevet Legend of Zelda Majora's Mask. Yes, og okay, den galt. Overwatch missede jeg. Den troede jeg nemlig med at have en plads. Jeg synes, det er for tidligt til, jeg ved det. Det er også ret nok, og det er også det, der nok påvirker af, det er bare et spil, jeg spiller ret meget lige nu. Jeg glæder mig i hvert fald til at se, hvordan det er, det holder op sådan om et år eller to år. Ja, præcis. Bloodborne. Yes. Den fik jeg så til gengæld også. Mm. Pokémon Red. Den fik jeg også.
Super Smash Bros. Brawl. Ærgerligt. Eller havde lidt forventet mig, at det måske godt kunne være Melee igen. Jeg tror faktisk, at hvis jeg skulle vælge et, så er det enten Melee eller det nyeste. Jeg synes, det nyeste er rigtig godt. Det er også rigtigt. Det er også rigtigt. Det er crisp. Yes. En ting, jeg overrasker over. Intet Star Fox spil. Mm. For din tid af, der havde jeg skrevet Star Fox 64, altså bare, i hvert fald bare Star Fox til Nintendo 64. Det vil give mening. Jeg synes, spillet er for kort. Det er ikke sådan et, det er et spil, der er sjovt, at det vil være på Honorable Mentions, men det er ikke et spil, jeg er sådan... rigtig sådan, tænker på sådan noget episk oplevelse-agtigt. Jeg tænker på den sjov oplevelse, som jeg kan spille igen og igen. Men det er ikke noget, hvor jeg har grædt over slutningen eller sådan et eller andet. Nej, altså, if okay. That makes sense. Tekken 3, men der har du så selv sagt, at den du havde lidt glemt, at det også var godt på sin spil. Så det er sådan, okay. Og jeg tror også, Super Smash ville nok have været på listen, i stedet for, hvis jeg skulle have haft det. Det er også mere dit fighting-spil, ja. Ikke? Jo. Uncharted 4, der har du selv sagt, at Uncharted 2, der var en del af dine honorable mentions, mm-hmm. Så jeg giver mig selv et halvt point på den, som så er intet point. En ting, jeg også er ret af det over, eller to ting, jeg er ret af det overrasket over, fordi dem her troede jeg næsten, at det var bare set in stone, dem her, dem får jeg. Hearthstone? Det er faktisk et godt spørgsmål. Den er på honorable mentions simpelthen, fordi jeg tror, jeg virkelig godt kan lide Hearthstone, fordi det nærmest er kortspillet, man spiller. Men det var også noget Magic-kort og sådan noget, jeg rigtig godt kunne lide. Men jeg gider ikke spille Magic-kort online. Jeg kan ikke finde ud af, om det er sådan et spil, der skal på. Det er faktisk et godt spørgsmål. Jeg havde problemer fordi med det selv. Fordi den havde jeg virkelig forventet, at den var på liste. Ja, men den ryger på honorable, for også, jeg ved ikke... Det har så mange problemer, der irriterer mig. Jeg elsker at spille det, men jeg havde det der random shit nogle gange. Ja, det der RNG, den var fisk. Og den sidste, som igen, jeg troede, at det var, at jeg helt sikkert ville have på plads, det var Crash Bandicoot 3. Fordi at jeg havde nemlig sagt, at Crash Bandicoot den ville være på din liste. Jeg er meget overrasket over, at Crash Bandicoot ikke er på din liste. Jeg troede, du ville være meget overrasket over, at Spyro ikke var på min liste. Jeg tror det, fordi jeg ikke havde den der PlayStation 1 så tidligt, som den skulle være. Men igen, det er også det, der var, jeg fortalte dig før, da jeg begyndte op til den her video. Det ville blive spændende at kigge på, fordi for mit vedkommende er jeg vokset meget op med PlayStation 1 og PlayStation 2, hvorimod du har været mere end Nintendo 64 Nintendo, og Super Nintendo 4, Game Boy i hvert fald meget. Og GameCube. GameCube, der har jeg også PlayStation 2 over, ja. Ja, okay. Men, nå, var det, hvor mange point havde du? Det var Bloodborne, ja. Og det var Pokémon Red, og det var Legend of Zelda Majora's Mask. Okay, yes. Og så gættede jeg sådan nogen på din honorable mentions liste, men det giver ikke nogen point andet end bedre held næste gang. Så jeg havde skrevet The Binding of Isaac, og det værste af, jeg mente Rebirth, men jeg har skrevet det, så det gælder vel ikke. Nej, desværre. Så jeg skrevet Heroes of Might and Magic 3. Jeg havde faktisk tænkt mig at putte den ind på en honorable mention list, men det der er problemet med spillet, eller i hvert fald den her remake her, som der er blevet lavet, det er, at det er et meget hyggeligt spil at spille sådan rent singleplayer-mæssigt, men hvis du skal spille multiplayer, så tager det en krig, og det ødelægger desværre spillet 110% for mit vedkommende. Heroes of Might and Magic 3, også til det var, jeg så godt kunne lide det, det er fordi, at det er en af de spil, som da jeg senere hen, da der var, det kom ud i HD-versionen, så satte jeg mig ned, og så spillede det i 10 minutter, og så var der en anden, der sagde klik op i hovedet på mig. Jeg tror, det er nogle lydeffekter, eller noget baggrundsmusikken, hvor jeg bare med det samme kunne sige, jeg kan bekræfte, jeg har spillet det her før. Jeg kunne ikke genkende menuen, jeg kunne ikke genkende selve verden, man rendte rundt med. Men lige så snart det var, at jeg tror, at jeg gik ind i kamp eller andet, og så hørte jeg måske lyden af en bueskyt eller sådan noget. Mm-hmm. Så var jeg sådan, jeg har hørt det her før. Mm-hmm. Jeg kan huske det. Jeg har spillet det her. Men desværre, jeg har desværre ikke spillet så meget. Og desværre på grund af nogle af de her helt markante fejl med blandt andet tiden. Mm-hmm. Så... Det var også lidt, jeg tror, det er den på min liste, der var sådan mest out of the blue-agtig. Mm. Men det var alligevel godt gæld, det giver der. Så Pokémon Rød. Pokémon, den fik du. Den fik du. Yes. Og det var faktisk en af dem, jeg var sådan lidt... Jeg kunne ikke huske, hvor meget du har spillet Pokémon, men jeg tænkte, det måtte du have gjort. Jeg skulle have valgt Pokémon Gold i stedet for, fordi det havde jeg også godt på min honorable mention, det er fandme et godt spil. Jamen igen, det er den samme problem, jeg havde. Jeg tror, det sølv, jeg ville sige, var det bedste. Men det er bare rød og blå, som man spillede mest i folkeskolen, og det var altså bare det, der bare var sådan mindblow. Og det var sådan, det største sådan plaske, det største, ja. Så har jeg skrevet, så vi havde en. Så har jeg skrevet Left 4 Dead. Jeg er meget overrasket over, at jeg fik 1'eren, fordi jeg har spillet 2'eren mere. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har skrevet Left 4 Dead. Den giver jeg dig. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har skrevet Left 4 Dead, siger han, da det er, at han selv tidligere har offentliggjort det der, at han har stalket min Steam-konto. Han har stalket din Steam-konto sygt hæftigt. Har du bare gået ind og så bare sorteret spil alt efter playtime? Det værste er, hvis du, jeg var bange for, at du havde gjort... Ja, det gjorde jeg. Og jeg var bange for, at du ville gøre det samme, fordi så har du opdaget Resident Evil, at det er det mest spillede spil, jeg har på min liste. Skulle jeg have gjort. Men jeg valgte ikke at være cheap.
Jeg skal lige give lidt igen. Fair nok, ikke? Fair nok. Så har jeg Overwatch på, som jeg gættede, som vi begge to godt kan lide. Så har jeg... det er sjovt faktisk. Så har jeg Jack and Daxter. Og den fik du så i sin direkte i, og med at jeg valgte at være så flabet at tage... Ja, men jeg var også flabet ved dig, at give den. Det var nok fint nok. Ja. Synes, det var unfair, hvis du ikke fik den. Så har jeg skrevet Undertale på, som du ikke har på overhovedet. Undertale, det var en af mine honorable mentions. Mm. Jeg var næsten sikker på, at du var så blevet så glad for det, at det var... Det er fandme et godt spil, men efterhånden som at... Og jeg kan også rette, at jeg godt lide fandom og så videre, men det der problemet med det er, at... problematikken med spillet er, og det er også derfor, at jeg tror, at der er noget på den honorable mentions kun, det er, spillet det har jo lige haft sit first year anniversary, altså da det har været ude i et år. Og det er virkelig en skam at se, hvor meget at spillet det bare er blevet glemt, så at sige. At det var over så hurtigt. Ikke at sige, at det var et dårligt spil, eller fandom, den er ikke dårlig noget som helst, men jeg synes virkelig, det er en skam at se, at den her store kærlighed her for spillet, og den her alternative måde at se spil på, at man ikke bare behøvede at være en sadistisk fuck, der render rundt og bare slagter alting. Jeg synes virkelig, det er en skam, at det gik hen og døde så hurtigt, fordi at et spil, det falmer, lad os sige, efter 3, 4, 5 eller flere år i den sags skyld, okay, det giver mening, og det ser man også ret af i ofte. Men at et spil, det allerede lige så stille er gået hen og blevet sådan... jeg har ikke lyst til at sige glemt, fordi det er et meget stort ord. Jeg skulle næsten sige, det er lige så, om det føles som et spil, der nærmest er... altså lige bukket under for sin egen hype og sin egen glæde, og det kan være, at der skal gå nogle år, så kan det være, at det er, at folk finder det frem igen. Ja, men altså, det er et fantastisk spil, og jeg ville også gerne have puttet dem på top 10-liste, men... Jeg har også gennemført det. Ja. Jeg synes også, det var godt. Det er et dejligt spil. Men jeg synes også, det var lidt oppustet hypen, synes jeg, lidt, da jeg spillede det. Men jeg synes, det var godt. Ja. Musikken er fabulous. Ja, det er... Det kommer man ikke ud om. Det er dejligt. Så har jeg skrevet Tombi, og Tombi... Så er jeg meget overrasket over, at du har puttet på. Ja, jeg tror, jeg har proppet det på, fordi at Jens Forum har sagt, at det er en af hans yndlingsspil. Og så tænkte jeg, at det kunne... Jeg ved ikke hvorfor, men jeg tænkte, det var sådan et out of the left field. At det kunne være, at I havde spillet det sammen eller sådan noget. Jeg havde sådan en eller anden idé om, at det kunne være, at det var et eller andet hidden. Det er jo nok også... Ej, det må jeg synes, det er Heroes of Might and Magic. Ja, jeg ved det godt. Det er Heroes of Might and Magic er nok bare dem, jeg bare tænkte, okay, nu tager jeg en chance. Ja. Ja. Ej, det er så til gengæld også en god chance, som den har taget, fordi jeg synes, det er spændende at høre, hvad det er, du har troet. Ja, ja. Men jeg er meget overrasket over Tombi, og med, at jeg nogensinde har spillet det, så det er sådan, det er lidt sjovt. Mhm, ja, det er Men jeg synes også, det er sjovt at se, hvor mange af vores gættede ting, der rent faktisk går igen i Honorable Mentions. Altså, vi har været tæt på, vi har ikke været helt... Det har vi godt med. Så har jeg nummer 2, det var Crash Bandicoot. Og der sagde du etteren. Altså, der står bare etteren, ikke? Så det må jo være etteren. Det kan jeg ikke have til. Nå, der... ja, okay, jo. Så må det jo være etteren. Ja, det må det. Jeg synes, det jeg kan mærke, hvor det her fører hen. Og så nummer 1. Ebeskæb. Det kommer vi ikke udenom. Det er Ape Escape. Så jeg har gættet, tror jeg, 6 ud af 10. Men hvad? Og hvis 6? Så mange? Okay. Ebeskæb, Crash Bandicoot, Jack and Daxter, Overwatch, Left 4 Dead, Pokémon. Det har fandme, ja. Hold da kæft. Og hvis Binding of Isaac's Rebirth, så har det været 7 ud af 10. Ja. Eller hvis du også har skrevet Afterbirth, så har jeg også okay. Men Binding of Isaac, det refererer til den første. Ja, jeg har også min. Jeg har altså nogle mærkelige lidt på min liste. Jeg har sammen. Jeg kan godt se, at jeg kunne godt have gættet Perfect Dark, fordi jeg kan godt huske, du har snakket omkring det, da det var, at vi spillede, og sådan, at det var det, fordi... Eller, jeg tror sgu, en ting er, nu når jeg lige kommer i tanke omkring det, har du ikke spillet Banjo Kazooie? Nej. Nå, okay. Nej. Fordi jeg skulle lige til at sige, fordi jeg kunne huske, at snakke omkring Rare-spil. Ja. Okay, fint nok. Så er jeg overrasket over, at den ikke er der alligevel. Banjo-Kazooie, det var... Jeg har heller ikke spillet det. Det var faktisk en ting, jeg glemte at sige ved Ocarina of Time. Jeg har krattet det her af, men det var prisen på det her spil. Ved du, hvad det her spil kostede? Fisk. 599 kroner. I 1998. 1998? Prøv lige at overveje, hvor mange penge det er. Så min mor... I skal lige høre, min mor, hun er... Jeg elsker dig, mor. Skud til mor. Enlig mor med 2 børn. Det er ikke så tit, man får spil, når de koster 599 kroner. Og tro mig, det er også derfor, mine forældre, de var i himlen. Okay, nu kan vi lige godt snakke omkring piratkopiering og så videre, fordi det kan I lige så godt lære omkring her nu. Mine forældre, de var i himlen, da de fandt ud af, at der var noget, der hed en chippet PlayStation 1. Fordi dengang, hvor der var, man skulle give omtrent 300 plus eller 350 kroner for et nyt PlayStation 1-spil. Og hvis det var et dårligt PlayStation 1-spil, så var det bare sur røv. Så hvis det var, du havde købt
Jeg ved ikke, hvad det nu der er, det hedder. Et eller andet rigtig dårligt. Tiger Woods golfspil eller andet. Ja, du var bare fucked. Altså, der var ikke noget at gøre der. Det var super, ja. Og det er også derfor, at det har jeg også snakket med Samaritan omkring, og alle mulige andre omkring. Det er altid ens far, der har en ven, der kender en ven. Ja, lige der præcis. Der kan brænde spil for en 100, for en lap eller noget, altså. Men det skal lige siges, det kunne man ikke til Nintendo 64, og det var dem, jeg havde. Så jeg skulle altså alle de andre venner, der havde en eller anden cheapet PlayStation 2 eller 1'er, måtte have spillet alt muligt gøj. Men jeg er så gengæld også ked af den dag i dag, at brændte spil blev så populære, fordi i dag, der er jo ikke noget spil, der er et brændt spil. Det skal jo være de originale, der man er interesseret i, så det er okay. Pointen var egentlig bare, at Banjo-Kazooie kom jeg aldrig til at spille, fordi at... Det var bare aldrig du nok. Det var altid sådan nummer 3 eller sådan noget på ønskelisten. Ja. Og så kom der et nyt spil, som man hellere ville have, så jeg kom aldrig til at spille Banjo-Kazooie, og mine venner havde det heller ikke. Tusind tak, fordi I har set med. Det har været nogle lange videoer, og det har været sygt sjovt at lave. Det er det i hvert fald. Tusind tak, fordi du ville være med. Det var lidt en idé out of the left field. Jeg tænkte, vi skulle lave et eller andet fedt. Mm. Og jeg er så glad for, at du ville være med. Og jeg tænkte, du er den perfekte person til at være med, fordi jeg var sikker på, at din top 10 liste ville være sådan helt anderledes end min. Det må man så tilgængeligt også godt sige. Det må man så også sige, at det har han været. I hvert fald langt største del af det. Mm-hmm. Jeg tror kun, det var det Pokémon Rød og Blå eller sådan noget, der var ens. Ja, det tror jeg faktisk. Og så var jeg lidt overrasket over, at du ikke havde Overwatch på din. Men altså, vores honorable mention, det var meget tæt på hinanden. Men ellers var meget langt bag. Det er også ondt, jeg ikke har Hearthstone på. Det var det i hvert fald. Det var meget ondt. Ja, jeg havde Warcraft på. Jeg har sikkert tænkt, ej, der er for mange blister at spille på nu. Det kan være, det er sådan noget, jeg tænkte. Who knows? Tak fordi... Jørgen er en konto. Tak fordi I så med. Hvis I ikke har set første afsnit, hvis I valgte alligevel ikke at høre på, hvad jeg sagde i starten, så I husk lige, hop ind på Lasses kanal, abonner på ham. Husk lige at efterlade like, fordi vi vil gerne vide, om I gerne vil se flere top 10 lister. Så vil vi prøve at se, om I kan lave dem. Og det vil I naturligvis gerne, og det håber jeg på, at I gerne vil. Og hvis I da gerne vil se en bestemt top 10 liste, fordi igen, det var jer, der skabte den her top 10 yndlingsspilliste, fordi der var i anmodet omkring den tidligere, så husk at skrive dernede i kommentarfeltet, hvad for en top 10, der I gerne vil se. Måske top 10 gyserspil. Top 10 donuts. Top 10 skydespil. Donuts. Top 10 PlayStation 1 spil. Top 10 donuts. Jeg kan ikke engang tåle donuts. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det. Det er en god idé. Men da, næste gang, der får vi taberen taget donuts, og så håber jeg, at du taber. Nu tror jeg, vi skal stoppe det her, for vi padler alt for meget. Tusind tak, fordi I så med. Det var mega fedt at lave den her video. Og vi skal bare vinke, okay. Tusind tak, fordi du så med. Husk at efterlade videoen et like, for det hjælper os rigtig meget. Hvis du ikke allerede gør det, så abonner selvfølgelig på kanalen og bliv en spilminister ligesom os andre i dag. Tusind tak, fordi du så med. Jeg tror, jeg går nu. Ja, jeg er på vej ud af døren nu.